rører tilbage, altså det er fantastisk, og jeg kan stadig ikke forstå det, jeg ryster stadig ikke mine hænder, de ryster helt vildt. Semifinalen mellem Wozniacki og Wickmeyer blev aldrig nogen køn kamp. De to 19-årige tennistøser var tydeligt nervøse over at stå i semifinalen i US Open. Heldigvis så var Wozniacki bedst til at styre næverne, og med 2x6-3 kunne jublen bryde ud i Wozniacki-lejren. Fantastisk, jeg er stolt, og jeg er meget glad. I finalen venter den tidligere US Open-mester Kim Clijsters, en kamp, som Wozniacki oven på sejren ikke helt kunne overskue. Jeg kan slet ikke tænke fra mig lige nu. Jeg skal bare over til mine forældre nu og hygge mig, og til mine venner derovre, og så bare... Ja, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Jeg har ikke nogen ord tilbage.